Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag, der står vi sammen med Warzone og Lazy. Woo! Hvad skal vi i dag? I dag, der skal vi spille Bed Wars på Hypixel. Kom nu lidt. Kom nu lidt. Følg med i videoen. Woo! Ja. Øj, første game. Kom nu lidt. Game. Vinder vi. Husk like og subscribe, husk like og subscribe. Ja. Ej, Lazy. Ej, det kan jeg simpelthen Jeg skal have de der subscribers. Nej, bro. Vil de sige, at jeg lyder københavnsk? Ja, Københavnsk. nogle gange, Det bare ja. sjællandsk. Hvad er en fugl skramsel? Final kill? Hvad? Ja, der er noget Okay. 100%. Chat blå er allerede snart ude. Chat! Det tager jeg ikke med. Det gør jeg. Ah. Jeg dræbte lige 2 personer. Damn. Jeg fik en final kill, og så dræbte jeg også bare en eller anden Randy. Er I tilfreds nu, eller hvad? Er I tilfreds? Loki, jeg kommer en Randi rød efter dig. Nå, ja, han er fucking sur, fordi at... Nej, det var dig. Nej, det er Lazy. Nej, det var dig. Men han faldt ned. Seng cooked. Ja, Lazy, kom, vi tager dem, eller er det Lazy, han kommer efter? Ja, Nej, det var dig. Nej, det er Lazy. Nej, det var dig. Ja. Men han faldt ned. Seng cooked. Ja, Lazy, kom, vi tager dem. Nå, men nej, det er fordi Lazy, det der skærm. Shit. Jeg bliver lige forvirret. Okay, så sidder du bare der og spiser hele tjernen. Nå, men jeg skulle bare lige have guld nok. Fik en for rød. Okay, så sidder du bare der og spiser hele tjernen. Skal vi lige have Hvad crash out? sker der? Stop the fat shaming. Fat shaming. Fashion! Ja, giver crash out. Holy system, Jeg okay. føler mig lidt mobbet. Jamen det skal du også. Fast. Hvad? Kia, du sover! Ja. Er vi Men han er cool? usynlig, tror jeg. Bro, han satte en TNT på sig Ligesom selv. din fatter. Åh. Fuck, han er god. Han satte en TNT på sig selv. Og så blokker jeg ham bare Rød, ind. rød. Fuck, han er... Det er god. Ja, bro, det er virkelig bare sådan et naturprogram, vi skal sidde og høre på. Naturprogram. Fordi Hold nu han- kæft. Fuck, han reachede ham der. Svæver. Ja, Hvad så gutter, det andet game, det første gik ikke så godt. Ja. Lazy, kig op. den er goated. Det der goated. Nå. Ja, men de behøver altså heller ikke at komme med. Der er en, der har Jeg taget laver anti-knockback alligevel bare her. det samme bed defense hver gang. Der er en, der tog anti-knockback. Så står du bare Jo, der og nej, du skal spiser ikke stå. tjernen. Nej, jeg er lige gået herhen. Jeg er lige gået derhen. Så står du bare Ikke det der der og igen, spiser Lazy. tjernen. Jeg fucking vidste, du ville sige det. Den må du bare kigge over på mig. Jo, Står du bare nej, der du og skal ikke stå. spiser Nej, tjernen. jeg er lige gået herhen. Jeg er lige gået derhen. Står Ikke du det bare der der igen, og Lazy. spiser tjernen. Jeg fucking vidste, du ville sige det. Den må du bare kigge over på mig. Står du bare der og spiser tjernen? Det gør du nemlig. Oh, that really hurt. Jeg har bare en landingsbane. Og hvad så? Det kan jeg sgu godt se. Har du lige spist tjernen her også? Jeg har ikke engang været derinde på øen. Okay. Jeg troede lige, du spiste tjernen. Stop det Der er en rød på vores ø. Der er en rød. Void. Void, okay. Men lige, så lægger jeg bare lige mine ting ind. Nej, det er fint nok. Ikke void. Okay. Er du sikker? Ja, jeg har lige dræbt ham. Han var lort. Ui. Jeg blokkede lige mig selv af. GG Iron Sword. Der kom Warsums indre FV-spiller. nej, der var en rød. Jeg kunne se op på toppen. Jeg så godt lige foran mig. De er fucking nasty. Jeg blokkede lige mig selv af. GG Iron Sword. Der kom Warsums indre FV-spiller lige fra. nej, der var en rød. Jeg kunne se op på toppen. Jeg så godt lige foran mig. Det var ham, jeg var på vej over for at dræbe. Og så ser jeg bare det der. Jeg har lige dræbt grøn. Nice.
Nogen der vil være med til bare at fucking flække rød. Ja. Yep. Jeg mangler 1 guld, så kan jeg få 2 til. De ligger i kisten. Jeg har 4 Pas på. Holder du Lazy? Fuck, han er trash. Han har også lort gear. 5 guld. Jamen altså, han har ikke engang gear. Vent, havde du 4? Der er en, der følger efter dig. Nå, så har jeg har... Der er ikke nogen, der følger efter mig. Vent, jeg har 3 Der var en rød, der overskud. følger efter dig. Og skal vi tage dem, eller vil du lige have først? Lazy. Hvad? Skal vi tage rød, eller vil du lige have gear først? Hvad mener du, gear? Altså, gear? Ja. Det tror jeg sgu ikke, jeg kan få. Nej, Kim, skal vi så bare... Jo, fordi vi mangler 3 ems. Jeg har 2. Så mangler vi 1. Jeg har lige fået 1. Kom. Jamen. Vil du gerne have haft, eller hvad, Kia? Nej, det er fint nok. Med mere... Ja, det er sikkert alligevel. Nej, men det er også, hvis du vil. De ligger i kisten. Har I sådan ting at smadre med? Nej. Jeg har en TNT. Tools. Men En saks. Clay er meget blast proof. Ja, blast, de gør. Jo, blast proof. Ej, det skete fucking ikke. Fucking Kia noob Jeg fik moment. seng. Hvad sker der? Jeg fik en. Fik vi I lige hele går rød der? Kom nu lidt! Nice! Andet game, gutter! Hvad så? Andet game, gutter! Nem win. Kia er her også, men hun er bare ikke med os lige nu. Jeg var sådan Ja, herovre. hun er... Jeg ser jer. Tredje game, Jeg vandt. tredje Tredje game, game. vi vandt. Vi vandt. Jeg spillede faktisk godt der. Jeg fik kills, jeg fik comboet, jeg fik taget sengen. Jeg plejer ikke at spille så godt. Jeg spillede ret trash. Der er sådan lige inden I vandt, eller vi vandt, der er sådan... var der Hvad lige sker der Kia for helt gul noob disconnected? moment. Kig lige i chatten, helt gul disconnected. Jeg havde et Kia noob moment. Altså, hvad er det her for en bandefast? Hold nu kæft, jeg er ikke færdig, vel? Det er sådan, og skal du have en fade? Jamen, du får kun i min side. Altså... Det var da sørgeligt. Nej, nu er jeg done. Tag den, hallo, tag generatoren til højre, så tager jeg den til venstre. Jeg var blive AFK'et om 10 sekunder. Derom. Hallo, en er at tage dia-generatoren til venstre, jeg har taget den til højre. Det kunne være lækkert, hvis vi rent faktisk lige tog dem det her game. Og så hopper jeg kraftedeme i fucking void! Nå, vi har ikke 5 længere, jeg siger det bare lige. Kia, hun skal bare ind til den midt. Det er Kias midte. Du kan hoppe det sidste stykke. Nej, det kan jeg ikke. Ja, jeg tror, de laver Hollanders strategi. Altså blå. Ja, bare lad dem. Okay. De er ved at lave et helt fucking slot derovre, altså hvad? Ja, Hollanders strategy. Nej, de er sådan det. Skal jeg også købe økse? Jeg tror lige, jeg tror, jeg kan købe sharpness. Ja, jeg kan tage sharpness. Blub. Jeg bygger altså lige udenom. Jeg ved ikke, hvad det er. Men kan vi ikke bare tage blå ud, fordi jeg magter ikke lige holde den. Jo, fuck blå. Så lad mig lige være med i fighten. Nej, han er 1 HP. Nå, blå han er bare væk nu. Så skal jeg distract, så kan du... Det kan vi godt. Jeg har guldpik, ikke? Så er det ikke fint. Jo. Der er sengen væk. Jeg var lige i hvert fald i void, men er der seng væk? Ja, jeg har lige taget. Okay, men så var der ikke brug for potions. Grøn Skal jeg bare... tilbage. Jamen, jeg tænker, skal jeg bare prøve at tage grøn? Lad os bare gå over og tage grøn. Grøn er også de eneste Der er tilbage. Loki. Loki, jeg tager en grøn her. Måske, eller så tager han mig. Ej, Jeg nej, dør jeg her. bliver... Okay, Jeg dør jeg er ikke rimelig her. sikker på, at der er en på grøn, der sidder med kælder.
Okay, kom Lazy, kom. Jeg har fireball og TNT. Har du brug for et gap? Jeg har ikke, men ja. Ja, her. Tag det der. Kom, lad os gå. Jeg indviser. Okay, så laver jeg bare Og distræt. jeg har glemt at købe blocks. Fuck i clutch. Nej, for de kunne fucking se mig. Jeg fik seng, det kan være lige meget. Jeg er en død. Har vi brug for... ja, vi har brug for blocks til at komme derop. Hvor er det fucking noget om vej, de har bygget. Der er en hen ved Diamond Gen. Kia, du har ham. Kier Magic. Og ham der tog mig med et træsværd lige før. Kom nu lidt. Gutter! Nej, jeg er ikke en del af det. Ja, tak! Så Kia, vi skal lige lave det. Jeg fik lige det Vi har lige vundet sidste. Første Eller gang. vi har lige vundet tredje. 2 for 3, kom nu. mit første. Tredje game. Ja, tak. Så vi har nu vundet... Det er det samme map. Vi har nu 2 ud af vundet 3. 2 ud af 3. Kom nu lidt, gutter. Det der map. Ja, bro, det har low-key det bedste map. Hvad er det for et map, vi har? Er det ikke det, vi lige har spillet? Jo. Ja, sorry, jeg er lidt langsom. Bedre det her til at få et guld mere. Eller du generatoren. Ja, fordi jeg tænker, jeg køber... Det er hver fucking game. Hold nu din kæft. Bro, problemet er, at du kommer over lige så snart jeg lige har stillet mig derned. Jamen, det var da også dum timing af dig. Det var jo så ikke dum timing af mig. Det var det da. Oh my god. Ja, så skal jeg nok skaffe Ems til gear. Ja, Kia skal have gear det her game. Og vi får alle sammen dirgear det her game, Nice. gutter. Er vi klar på det? Ja. Ja. Jeg tænker, skal vi ikke bare campe midten, sådan være fucking bøs? Jo, jeg camper midt lige nu. Jamen, jeg kommer bare ind med dig så. Og Kia, du får gear om 30 sekunder. Nice. Hvad fanden laver blå? Ej. Skal jeg købe armor? Kommer Eller ind. det Ja, der? køb dirgear. Nej, det var overhovedet ikke det. Jeg mangler en. Ja, den har vores. Nå, jeg har en. Eller- Jeg troede, at... du ved nok. Jeg bliver bare herinde. Jeg kan godt smide dem nede foran, hvis der er nogen, der kommer ind og henter. Hvor? Den ligger... Jeg burde Ja. virkelig ikke løbe med det her på mig. Nej, hvis du Kommer falder du nu, så tilbage køber med vi dig den, aldrig eller Dia igen, jeg sværger. Dia får ikke mere Kia. Nej, Kia får ikke mere Dia. Lækker! Gear, Dirgear! Lækker! Ja, Fuck, du lyder underlig. Også det. Kia er nu Kia. blevet officielt en TikTok-pige, der ikke går op i andet end nejlak, øreringe og makeup. Alright. Okay, hvad? Nejlak, sagde du Ja. lige det? Tag det. Hvor som jeg har fireballs, hvis det er. Nej. Guys, det kan godt være, at jeg bliver... Jeg skulle lige ind med Ems. Jeg døde. Jeg mangler 3 Ems, så kan jeg få... Nej. No af bøs. Hvorfor? Prøv at kigge på deres base. Vinder vi faktisk 3 ud af 4? Void. Nej, det mener du ikke. Jo, og jeg er død. Lazy, den kan du godt lige se. Ja, det kan jeg ikke. Jeg er i vand. Hos blå hold. Han har ikke nogen pickaxe, så... Hva? Fint, jeg hopper Jeg ned. dør igen. Jeg er død igen. Men han har ikke nogen pickaxe, han kan ikke komme ind i vores... Ja, jeg hopper ned. Altså, bro har sharpness i iron sværd. Du må godt lige hjælpe. Kom så, vi tager ham. Får vi lige Dias nu hurtigt? Rødt team er ude. Han var den sidste. Nå, Dræb ham. kan vi få sharpness? Kan vi få sharpness? Det ved jeg ikke. Jeg har 3 dias på mig. Jeg ved, der ligger 5 i kisten. Jamen, så har vi nok, for jeg har også 3. Jeg skal lukke lige have gear. Jeg har ikke engang fået gear. Jamen, så rend ind i midt. Okay. Jeg køber en pickaxe og går på deres... Er vi enige om, at Low-key, Sønderjysk... tager vi ikke bare blå? Jo, men det tænker jeg. Ja, strategi de laver.
Nej, der drukner. Nej. Bro, hvis en af os kommer ind og får blokket os ind, så har vi bare vundet. Ja, Du siger, du gerne vil have sådan, for at få en Oh shit, jeg kom til. Hvad siger jeg? Du vil gerne have bedre, sådan, du spiller bedre. Altså, de har gjort simpelthen ikke kan falde ud over på deres ø. Det er den eneste ting, jeg kan appreciate ved det her. Og så udover, de har gjort, at de selv drukner. Ej, jeg dør. Jamen, jeg har fået seng. En død. Kan vi lige få det sidste game? Det får vi jo, bro. De har ikke taget det seriøst, dem her. Er der nogen, der ved, hvor de sidste er? For jeg kan ikke se dem. Der er en næsten nede i bunden. Ja, jeg ser en. Jeg er næsten oppe i toppen. Er der nogen oppe i toppen? De er begge to nede i bunden. Jeg er begge to i vandet. Men skal vi se, jeg blokker bare det her oppe af, så. Jeg må lige jernsvær, og så kommer jeg igen. Ja, Loki gør lige bare sådan, så vandet det bare forsvinder. Jamen, det er også det, jeg gør nu. Så er de done. Done so. Nej, okay, der er flere water sources. Ja, men jeg tror ikke, vi snakker til. Ja, nemt. Vi vandt lige igen. Vi vandt sidste game. Vi vandt sidste game, kom nu lidt. 3 ud af 4. Tusind tak for, at I vil se med på den her video. Husk at smide et like og et subscribe, og måske en kommentar, hvis I godt vil se noget mere Bed Wars, måske noget mere Hypixel. Der kommer et link ned i beskrivelsen til de andres kanaler. Følg med i næste video. Hej! Farvel!